Rigtig hjertelig velkommen til. Mit navn er Kasse Kramer. Jeg håber, jeres dag er lige så fantastisk som min. For hvor skulle vi ikke være det? Vi er langt om længe kommet til, at det er blevet sommer. Vi er blevet færdige med stort set alle vores marker. Græsset er begyndt at gro, og det er tid til, at vi skal lave hø og alt muligt andet. Men jeg ved ikke lige helt, om vi kommer i gang med at lave... Altså, det er godt nok sådan ved at være der. Og det græs, vi høstede på sidste afsnit, det der var herinde i den her middag her, det er jo sådan set vokset ud igen, så det kan vi jo klippe på en gang til, og så kan vi køre over og proppe det i en gang i vores, i den der bunker ting, der vi er i gang med derovre. Og så, men inden at vi lige sætter en hel masse i gang, så tænker jeg, så skal vi lige have fyret op for den her. Og jeg håber en lille smule, at den kan køre selv, eller hvad man nu skal kalde det. At hvis nu jeg bare sætter den til at køre her, og... Rita her, hvis jeg trykker på H, jeg så hopper ud, og så siger den, at jeg er et objekt, og så kører den ellers bare ud af forhåbentlig. Så skulle den meget gerne gøre, at det bliver fertilized en gang mere. Hvad vi lige skal slå... Vi slår lige det der græs derfra, fordi det forvirrer en lille smule, synes jeg. Men but anyways, og så den der, og så skulle det meget gerne blive mørke rundt hernede. Det gør det også super awesome. Nu håber jeg, når det kommer ned for enden, at den kan finde ud af at vinde. Jeg har været over at hente lastbilen, og den skal lige med en lille tur. Vi skal ud og køre lidt. Og vi kører den her vej, fordi den skal med tilbage igen her op til vores forestry-område heroppe. Fordi ja, vi kan lige så godt komme i gang med det. Det er sådan, at vores får er nu her, da vi er kommet til sommer, er holdt op med at reproducere sig selv. Så vi ender ud med at have 117 får. Og det er jo også en pæn chat for, men nu er vores køer så langt om længe begyndt at reproducere, altså at få kalve eller sådan noget, i stedet for. Så det er jo super. Knap så hissigt der, du unge mand. Knap så hissigt. Så nu er de begyndt at få kalve, eller få... Altså de får jo kalve, de bliver ret hurtigt voksne, vil jeg dog sige. Så det er ikke fordi, de sådan er kaldt ret lang tid i gang i hvert fald. Det er måske lige et par sekunder eller sådan noget. Så begynder de ellers at lave mælk. Det er jo super fedt. Så vi har i øjeblikket 117 får, de er holdt op, men de producerer stadigvæk uld. Vi har 110 får, og der kommer en ny ko cirka hver 12 timer og 40 minutter. Så det er cirka en ko om dagen. Vi har givet den noget vand, og så har jeg været ved at give den kraftfoder, det var derfor, vi købte de der silage spales i går, og de har fået græs, de skal lige have, måske lige have lidt mere silage, det finder jeg lige ud af. Sådan som det ser ud lige op, ikke? Så passer det okay med det, vi har. Vi skal have transporteret fætteren hernede. Der er lige de der bælter af, for der er ikke sikkert nogen grund til, at vi gemmer på i øjeblikket. Completed hans task. Du har ikke completed en... Du har ikke afsluttet noget som helst. Du skal dreje den anden vej, din kejl. Du skal være her. Ned med den der. Jeg ville være ked af, hvis jeg skulle køre og gøre det her selv en gang til. Men det tager altså noget tid at gøre. Men altså, det er ikke sådan nogenlunde rigtigt ud. Så kører du H. Nu kører du bare. Jeg synes, det er træls, at man bliver betegnet som et objekt. Jeg er altså et rigtig levende menneske, bare lige så du ved det. Det er en rigtig levende menneske, der sidder og styrer. Det ser ud, som om det er okay. Og nu håber vi så, at de kan finde ud af det. Hvor blev min truck af? Der. Så prøver vi igen. Vi kører herind. Jeg havde ellers snakket om, at jeg skulle flytte mit skovproduktion et andet sted hen, end der, hvor vi var. Men så var jeg ved at køre med de her køretøjer her, og så fandt jeg ud af, at vi også faktisk ikke køre så langt. Vi bare kører lige herhen. Fordi der kunne vi godt starte med at prøve, så ikke vi kunne fælde nogle træer. Det er jo sådan, jeg har jo sagt det nogle gange efterhånden, faktisk. Jeg er måske lidt ked af at gentage mig selv, men det er da ikke sådan, at dengang. Det gør man tit, når man laver de samme ting igen og igen og igen.
Der er nogen, der siger, at det så er et tegn på sindssyge. Det ved jeg så ikke rigtigt. Men altså, når vi løber rundt herinde i skoven, så om I nok kan se, så er jeg vældig, vældig, vældig kuperet her. Så det kan godt være, at vi lige skal overveje noget til vores... og så har mange små buske. Og I kan ikke se en bjælle, og det her det er mega nede, når man ser mig løbe rundt derinde i. Men jeg tænkte, den her strip træer, der var hen langs med marken her, den kunne vi jo godt overveje at fælde, fordi det er ikke så svært, og der kan vi eventuelt bare smide direkte ud på vej, eller ud på den her sti her, og så kunne vi eventuelt tage nogle over på den anden side også. Og vi vil gerne fælde træerne, og jeg ved godt, at det måske ikke er helt af sæson for træfældning, eftersom at det, ikke er... Altså det er jo forår og sådan nogle ting, så det er jo ikke lige nu, at man som normalt skulle køre og fælde træerne. Man skulle nok nøjes med at gøre det om vinteren. Men det her, det er det, vi beskæftiger os med, når vi nu holder, holder en lille smule pause for vores marker, og også bare for ikke at skal køre og, klippe græs hele efteråret igennem, eller hele perioden igennem. Vi tager lige den der, og så siger vi X. Hvor er den op? Så kan vi eventuelt bare lige trække den lidt længere hernede, og så kan vi eventuelt lave en stak herude, og så må den stige. Så laver vi også en omgang loks her, og så håber jeg, at de ligger sådan så fint, at ikke kan komme forbi. Det vil også bare være mega nede. Sådan der. Så kan du lige give slip. Det var rigtig fint. Og så kan vi gå hen og tage den næste. At det er jo, altså man siger, at loks og sådan nogle ting, så de giver jo faktisk forholdsvis, de giver jo rimelig okay. Det er jo en fin måde at få lidt ekstra indkomst på, og så skal vi så også i den her omgang her, der tænker jeg faktisk, at vi vil prøve at gøre lidt mere ud af, og sørge for at genplante ting og sådan noget, i stedet for bare kan sige, i Valley of the Old Farm, der fjernede vi jo bare træerne for, at de ligesom skulle have et formål i forhold til, at vi så endelig kunne lave nogle større marker eller et eller andet. Der bliver ikke ret meget markrejs ud af de her, det her bakkehejs her, fordi det er totalt umuligt at køre med både det ene og det andet og det tredje her. Og jeg tænker ikke, at det er fordi, vi kommer til at skal lave det her om til marker på nogen former for måde, for det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Helt ærligt, altså den har, altså bare her, altså har den en lille smule svært ved at komme op over bakketoppen. Og vi kommer ikke til at skal lave marker på det her område her. Det her, det er ganske enkelt bare for at tjene nogle penge, at vi kører og fælder træer. I øjeblikket. Jeg synes som om, at det går en lille smule bedre med vores helper. Der er ikke gået noget brok ud til videre. Jeg skal lige holde øje med, at den kører ordentligt eller noget. Så lad os se. Det var ikke sådan der. Man skal vente til, at den vender den anden vej. Eller så kører den sådan der. Når man er en pind til at lukke ud i det hele, så kan man heller lige... Sådan, og så ligger den ikke så meget i vejen. Se, dem her, dem kan vi jo sådan relativt nemt lige køre til. Vi holder lige øje med F hernede. Jeg synes, at F har styr på det. Det var dejligt. For en gang skyld, at der bare var lidt, der fungerede. En lille smule, der fungerede. Lidt det samme i vores Cantabrina Infinitive kort. Nej, det er altså heller ikke alting, der lige helt får til at fungere der. Men det går, jeg vil sige, jeg synes, det går bedre og bedre. Nu er vi trods alt også begyndt at tjene penge på det kort. I hvert fald en lille bit smule. Selvom det stadigvæk er lidt hårdt. Men heldigvis køber vi jo ikke med seasons på det kort, så derfor så... Okay, nu begynder de så at lande ude på vejen. Det er nok ikke så hensigtsmæssigt. Nu gør jeg sådan der. Vi skubber lidt til dem. Sådan, ligger de en lille smule ude på vejen ligger det. Lidt ude på vejen ligger det. Så crawler vi lige lidt herop. Jeg ved faktisk ikke, om det ville være nemmere, hvis at vi havde crawler tracks på dem.
Det kunne man jo lige overveje. I stedet for de her, hvad skal man sige, de her, de her almindelige hjul. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg, den var fuldstændig væk for mig lige der. Jeg synes, jeg vil se på aftenen, jeg sidder og laver de her afsnit her. Men hvad gør man ikke for at please sit publikum? Ja, ja. Kom og sige her, det er jo hårdt arbejde at være YouTuber her efterhånden og fundet ud af. Men under alle bestemmer, så er vi jo kommet op på over 100 abonnenter til Carsten Kammers kanal her. Jeg har stadigvæk ikke helt forstået det endnu. Okay. Fordi at han laver alle sådan nogle mærkværdige ting her engang imellem. Der er der falder mærkelige veje, og jeg skal komme efter jer. Men der er 100, der, i hvert fald over 100, der synes, at det jeg faktisk laver, at det er forholdsvis fornuftigt. Det er rigtig glad for, at I synes. Og hvis at du er en af dem, der ikke har fået trykket på den der røde knap endnu, så synes jeg, at så vil jeg da komme med en stærk opfordring til at trykke på den der lille røde knap, hvorpå der står abonner på. Bare sådan så, at I er sikre på, at I får de næste opdateringer med hensyn til min Let's Plays her, men også med hensyn til, til fremtidig information omkring Farmers Farming Simulator 2019, som jo efterhånden... okay, det blev meget højt, det der. Nu bliver det bare rent kaos. Hvis der skal den her vej forbi her, så er det en forhindringsbane ad lige bestemt. Over. Lige her, den er lidt højere op, ellers så laver den. Okay, det gør den sådan noget. Så flyver den og kommer den til. Den ligner sådan en tandstik. Og den der booster, der bliver relativt høj. Godt, vi har både truck og alt muligt andet herovre, sådan så vi bare kan, når vi er ved at være klar til det, og få samlet sammen, så vi kan få det solgt. Det er jo ikke sådan, at jeg har alle mulige mærkelige sjove mods her på det her kort her til sådan at lave alle mulige lækre ting og sager med vores træ. Det har jeg valgt ikke at tage med, fordi jeg synes, der faktisk er mods nok i Katarina Infinity. Det er der ikke af. Altså, her på det her kort her, der kan vi måske arbejde lidt mere med sådan noget køretøj og sådan nogle ting og sager. Og så kan vi tage alle de der produktionsenheder, der er over på det andet kort. Noget af det, jeg glæder mig aften. Også noget af det, jeg glæder mig, eller glæder mig til i forhold til Farming Simulator 2019, det er naturligvis også de mods, der kommer fremadrettet. Dem, der kommer med, som der kommer. Og nu at der kommer et helt nyt kort. Hvad for nogle ting og sager, man ligesom får fundet på. Nogle ting og sager. Også mest fordi vi har den der problemstilling, eller hvad man nu skal kalde det, med hensyn til, hvordan og hvorledes man kan udvide og bygge på sin bar. Det er jo ikke sådan, at man bare lige kan få lov til at bygge det, man har lyst til. Så ja, det ser ud som om, det fungerer relativt godt. Og man kan jo heller ikke bare køre ud og så fælde træer, ligesom vi gør nu her. Det kan vi jo heller ikke bare lige gøre i Farming Simulator 19. Så man skal være man skal være velovervejet i sit gameplay, når vi kommer til 19'eren. Og det glæder mig faktisk lige et smule til. Det er ikke bare lige at... Jeg tror ikke rigtig, vi kan komme den der vej og forbi. Ja. Det kan også være, vi lige prøver at se, om vi lige kunne samle lidt sammen. Nu har vi jo taget alt det andet grej med herovre også. Ikke? Altså, så bare for lige at se, om det rent faktisk giver overhovedet giver nogen mening, det vi har gang i her. Nu holder lige der, så lad være med at larme helt vildt. Så kan vi eventuelt lige tage dig her. Løb. Ja, hun har sat sådan et 25 limit skilt midt i det hele. Den vi kan vende her. Det er så ikke rigtigt. Jeg håber ikke, der kommer noget trafik. Det hænder jo, at vi løber ind i noget trafik på det her kort her. Jeg synes faktisk, der er forholdsvis meget trafik. Men det gør sådan set heller ikke noget, at der er at der er lidt trafik og sådan noget. Altså, jeg kan godt leve med det. Jeg kan godt leve med det, bare sådan, at de ikke kører vejen. Og det har de desværre en tendens til, synes jeg.
vide, hvor meget vi uden taget har fået fældet træer for indtil videre. Om vi bliver... Jeg ved ikke, om vi bliver stinkende rige. Sidste gang solgte vi jo alt, hvad der hed uld, og tjente 60.000 euros på det. Eller 60.000 penge. Ja, jeg er lige ved at bakke her. Du må lige vente lidt. Hold da op. Her arbejdes. Du skal ikke bytte af mig. Ja, jeg kom væk. Ja, det bliver lidt besværligt, det her. Bare mere end sådan bare lige lidt. Mange af dem kan den samle op. En lille smule fik vi dog. Jeg er glad for autoloader-delen, men vi kunne jo eventuelt lige gøre sådan her, så kan vi hoppe ind i dig her. Eller hvad jeg tænkte, vi skal måske have noget andet noget til den her, jeg tror altså, vi bliver nødt til at se, om ikke vi kan få fat på sådan en, der kan fange. Vi har, der er nogen, der har sat en stupen i det hele, hvad er det for noget råd? Sådan så vi eventuelt lige kunne skubbe lidt til de her, uden at det hele bare går galt, og alt muligt andet. Lidt længere nu. Nu tog vi ramt den her hen for enden. Den er lidt stærk nok. Og der. Den her kan jo sådan set godt bevæge sig rundt heroppe, men den er stadigvæk svært ved det. Her kører vi også næsten 45 grader sving, altså det er helt, helt vildt, så kopieret bare her. Lige før jeg vil sige, det er faktisk at være, end det er i Cantabrina Infinity. Men der er der godt nok mega meget skævt. Den der, nogen til de står og kører, mens jeg bliver okay. Det er vildt ud. Og belastning på akserne som i voldsom grad, tænker jeg. Og forstår jeg engang imellem, at jeg har lidt svært ved at dreje. Det er helt ærligt. Sådan der. Jeg skulle lige have den skiftet over til højre side, og så B. Kom, og frisk alle i pinde. Så langer vi lige den sidste. Hvorfor vil den ikke op? Den vil bare ikke. Han har besluttet sig for, at den vil ikke løftes. Så kan du også bare blive fri. Hov. Det var ikke det, jeg sagde, du skulle. Jeg prøvede rent faktisk bare at bakke lige baglæns. Det er også besværligt nok. Og pævligt. Og der røg lige et vejskilt. Endnu et vejskilt røg fra Carsten Karmas. Fra Carsten Karmas vej. Øjo. Der var lige den her vej. Det er ordentligt læs, vi har med den her gang. Det er ligesom det der tøse noget, vi har med sidste gang. Jeg ved, hvordan det går med vores... vores lille... Så ser jeg, hvor meget vi vejer. Hvor meget vejer vi?
Der er kun 18.665. Okay. I don't know. Så er det herovre, vi skal gå. Vi når stadig ikke engang ind i det. Når jeg ikke engang får lov til at spille af, så er det solgt. Super fint. Hvor meget fik vi så for det? Hvor meget fik vi så for det? Tjente vi overhovedet nogle penge? 21.667. Vi får ikke så meget for vores mælk i øjeblikket, jeg ved ikke lige... Som om at produktionen falder og falder og falder. Jeg ved det ikke, jeg kan ikke lige helt... Og det er de der sejlespæls, der vi har købt. Og det koster mig 730 i vand, og så har vi haft lidt harvestindkomst, vi har haft lidt smelt, vi har solgt uld for 60.545. Men altså, vi tjener sådan set stadigvæk på... Den steg lige til 5.500. Okay. Det var alligevel voldsom stigning, der var på vores dyr her. Det var da alligevel pænt chat. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor den steg sådan lidt pludselig. Det har jeg ikke lagt mærke til før. Står der noget inde i... The booster's measuring a handling tool that used daily. Okay, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvorfor de lige pludselig steg med så meget. Vi har selvfølgelig fået en ko mere. Vi har selvfølgelig også fået os et par får mere. Men altså, herhen, der er steget... Der er den steget... Her er den steget 45. Her er den steget 60. Her er den så steget... Det kan jeg ikke lige regne ud af hovedet, men der er stedet noget mere. Ja, der var alle indrømme. Jeg synes, at det var alligevel voldsomt, det den er stedet med. Kan vi så samle det træ op nu, eller har den tænkt sig at blive ved med at være alt det her stykke træ her? Åbenbart. Og hvordan går det til med vores fertilizer ting her? Det synes, om det går rimelig okay. Det er en herre, så det må være Frederik, der ligger og kører den. Men jeg tænkte, vi sådan set måske i teorien bare sådan set faktisk kunne fortsætte lidt med det der træværk her, inden at vi sådan kastede os over træet. Den skulle alarmstillingen være færdig, og så tænker jeg sådan set faktisk også, at de måske godt kunne nå at klippe græsset en gang til, i hvert fald det der lå op imellem markerne. Vi skal lige holde øje med det. Det er faktisk godt at finde ud af det. Og det ser også ud som om, at han gør det rimelig okay. Det kan godt være, at der lige bliver en stribe heroppe for enden, som vi lige skal tage efterfølgende. Men det gør ikke så meget.
Det er mere, jeg tænker mere, når han kommer over i det her område her, at det måske kan gå hen og drille ham en lille smule. Det her, det er også lige en test af, om han kan finde ud af, at jeg rent faktisk kan lave en mark ved siden af, sådan ting, så han bliver lige testet i, i at køre og arbejde på Carsten Kammers bundegård. Så kan vi se, om vi kan bruge F på et andet tidspunkt, eller om F bare skal slippe for at arbejde sammen med os mere. Og anyways, nu har vi jo fældt de her træer, så skal vi fjerne alle de der stupe. Vi skal godt sætte dem til at gøre nu. Så vi får dem væk. På grund til de, de er i hvert fald, fordi de var, der var i hvert fald løgn i den her. Så er ikke væk. Og det kun er over et klipskor. Og nej, jeg gider ikke lade dem til woodchips. Vi fjerner dem bare. Vi kan selvfølgelig overveje at fælde træerne, fælde de træer over på den her side af bakken. Den anden retning fra, den står. Så er de måske lidt nemmere ved at komme ind. Når vi så fældt de her træer, så kan vi lige skal overveje ad, om vi skal have genplantet det igen. Men hvor vi eventuelt genplanter det henne, det ved jeg faktisk ikke helt. Fordi altså det er fint nok måske at genplante det her over, vi er. Og så igen, så giver det måske heller ikke rigtig nogen mening at genplante alle de der træer herovre, fordi vi kørte i season, så de når simpelthen ikke at vokse op, så vi får ikke rigtig noget ud af det, men vi kunne eventuelt plante nogle andre træer i stedet for. Jeg har faktisk gået over, om vi skulle se, om vi ikke kunne få fat på nogle flere æbletræer. Så derfor så var det fint nok lige at få fældet alle de her steder her. Så kunne der i hvert fald blive plads til nogle æbletræer i stedet for. Jeg synes, som om, at vi har fået fjernet alle skyggene nu. Og der er flere stubbe tilbage. Ikke få fjernet dem alle sammen. Så er det jo bare at klø på med hensyn til det der træværk der. Jeg ved ikke, hvorfor det er, at vi ikke kan samle den her op. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke vil samles op. Træls. Nej, jeg kan ikke samle op. Jeg skal overveje lige at kigge lidt over på den anden side, fordi ja, så var der en risiko for, at de rent faktisk skulle komme til måske. Det er ikke nogen god position at fælde træer i, har jeg på fornemmelsen af. Altså, det er jo voldsomt ujævnt. Jeg synes, det er voldsomt ujævnt. Det kan være, at Janne ikke bare synes, at det der, det er bare meget, men sådan ser det ud der, hvor jeg plejer at køre og fælde i skov. Jeg har hatten af for jer, hvis I gør det. Jeg synes godt nok, at det her, det er... Altså, jeg ved ikke øjet, om jeg synes, om det er... Altså, det er jo ikke, fordi jeg synes, det er voldsomt besværligt. Jeg synes måske bare... I hvert fald anderledes. Don't you say. Det er nok vel. Knap så heldigt, men det var der. Der er lige nogle flere. Der er jo en 60.000 eller sådan et eller andet på det her træværk her, så gør jeg da gerne det. Det kan være, det er besværligt, alt muligt andet, og så videre, så videre, så videre, men tæt på. Der er nogen, der har sat en lastbil i det her. Det er ikke helt fair. Det er den sidste her.
Det er noget af det sjoveste der. Både fornøjelser skal man også have lov til at have i gang imellem, når man sidder og spiller Farming Simulator. Og det der, det er et af dem, når der er den der tandstik, der flyder på mig til. Jeg er altså på fornemmelsen af Crawler Tracks. Det er jo tungt, og bare en lille smule af hensigt. Det skal vi lige have. Nu synes du er færdig. Er du måske også en lille bit smule? Jeg har lige den her kant her for ham, fordi jeg tror nemlig ikke helt, når han har vendt, at han har taget det hele med. Hører vi lige. Så det kan vi godt lige klare for ham. But anyways, det er jo i hvert fald okay. I hvert fald også et okay stykke arbejde, han har fået lavet noget. Hvor er jeg nok? Også fra, at han ikke blev færdig. Ej, han blev ikke helt færdig. Jeg har fundet mig, som I nok kan se, så har jeg fundet mig et nyt mod. Når jeg trykker Shift 9, så får jeg mulighed for at gå ind og ændre på forskellige ting og sager. Og det gør jeg blandt andet med den knap, der er lige ved siden af Å. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Der er sådan et V, eller sådan et sådan en trekant oppe i toppen, og så er der stjernen. Når jeg trykker på dem, så kan vi have det enten i normal, vi kan have det i growth, med hensyn til, hvor langt er de forskellige marker. Vi kan have det i soil composition, altså hvordan ser jorden ud der, hvor vi er. Og så kan vi bare have den som normal, hvor det hele bare er grå. Vi kan også have det som fruit tribes, altså, eller hvor det hele bare ligner, at det er græs. Og ved at trykke på stjernen, så vil man opdatere, når vi nu for eksempel begynder at køre med den her lige om lidt. Jeg vil lige trykke på en nytal, så det ikke er så stort. Så når vi begynder at køre med den her, så det når det måske ikke helt at opdatere nede på kortet, med hvor langt man er kommet. Det så jeg i hvert fald, da jeg kørte med... Gør den ikke nok selvfølgelig. Men da jeg kørte over på marken over på den anden side, der var det ikke altid, at den nåede at følge med hensyn til, hvor langt man var. Og så kunne man lige trykke på stjernen, så kom det helt automatisk. Så var det ikke lyseblåt, så blev det mørkeblåt, der hvor man fx lige havde været og sådan ting. Det var super, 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 super handy, når man ligger og kører og på at fertilize. Faktisk ret rart, for så behøver man ikke at gå ind og kigge ind på kortet, hvor langt man er kommet, og hvor man eventuelt har sin helligdag og sådan nogle ting. Altså, det synes jeg sådan set, det er meget lækkert. Så kan jeg måske være, at man synes, at det er fjollet og sådan nogle ting. Altså, jeg synes faktisk, efter jeg har fået en lille bit smule med det, så synes jeg faktisk, det er okay. Jeg kan sådan set godt klare det. Jeg er bange for, hvis vi begynder at køre sådan der. Jeg ved ikke ad, om den kan finde ud af det her. Nu det så er. Holder vi lige øje med, om R kører den rigtige vej. Man kan øje, men så kan man så til gengæld også left alt plus number pad, så kan den ud og ind på kortet. Plus med plus og minus. Det synes jeg jo sådan set også er lækkert. Og alt 9, så kan vi prøve sådan nogle settings. Så kan vi stor den skal være. Skal det være wide, eller large, eller normal? Hvor meget skal den være transparent? Op og ned på transparent størrelserne? Hvor tit skal den opdatere? Når nu man kører på de der store marker, så behøver den ikke altid at være på. Hvis vi tager wide, ser den sådan der ud. Vi tager large, så ser den sådan der ud. Hvis vi tager
Ja, så er vi tilbage i normal, og jeg kan nu bedst lide at have mit kort som normal. Men det der med, at vi sådan kan skifte på, hvad det er, at vi har, hvordan vores kort ser ud og sådan ting, synes jeg faktisk, det er ret lækkert. Det synes som om, at han faktisk godt kunne finde ud af det der, eller om at han kører uden for marken. Så det er jo sådan set, det er godkendt, Mrs. K, Mr. K. Jeg holder stadigvæk øje med dig. Super. Det var super godt. Så han fortsætter bare derudad. Så det går bare, at vi skal betale ham en lille chat penge for at køre og gøre det der. Men det gør vi med glæde, hvis jeg slipper for at køre weed. Vi skal finde os en alternativ måde til at køre weed på. Og jeg tænker, at det der kommer til at ske nu, at det er faktisk bare, at jeg fortsætter en lille smule med at fælde nogle flere træer. Og det næste, der kommer til at ske, det er, at vi skal i gang med at klippe noget græs og sådan nogle ting, så vi skal give vores, så vi har noget mere til vores dyr og sådan nogle ting, så. Men indtil videre, så er det sådan set bare det her, der kommer til at ske. Vi kommer til at fælde en håndfuld træer herhen langs med bakken her, eller herhen i det her skovområde her. Det er okay, det er ikke mega flat og alt muligt andet, men det er okay at køre herind og fælde træer og sådan nogle ting, så det kunne være værre, men det er sådan set okay. Hvis I ellers har nogle idéer til, hvad vi eventuelt kunne lave her på South Green Mountain Farm, så er I naturligvis rigtig hjertelig velkommen til at komme med nogle forslag. Jeg vil gerne med ind i mine overvejelser omkring, for det kan være, der er noget, I rigtig gerne vil se, eller sådan et eller andet, noget vi sådan skulle undersøge nærmere på, eller et eller andet. Hvis jeg har et eller andet, I synes, vi skal prøve at tage et kig på, så synes jeg, at det kunne være en rigtig fin idé. Så må jeg gerne skrive som kommentar lige hernede, og så skal jeg nok tage mig af det. Hvis I er helt nye her til min kanal, så er rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber, I nyder det så meget, så hvis I vil først trykke på den der lille røde knap for at få at mere på. Og hvis I bare generelt bare godt kan lide det, så er I jo rigtig hjertelig velkommen til at trykke på den der thumbs up, så jeg ved, at I godt kan lide de her South Mountain Creamy Park Farm, hvor der er masser af forkerte ord og alt muligt andet. Så vil jeg bare sige, indtil næste gang, pas godt jer på jer selv, lad være med at putte armene ind i en prognæsens spærre tæv, fordi det gør nullerne alder. Pas på hinanden, pas på jer selv. Mit navn det er Carsten Kammer, vi ses til meget mere fra Simulator 2017.